Velkommen alle sammen. Det er dejligt at se så mange mennesker, der er kommet i aften. Og vi håber, vi hygger os med billeder og fortællinger fra Rutlisset. Og Søren Peder regner med, at det er en times tid. Og så holder vi en lille pause. Jeg har prøvet at have haft det som mit mål at fortælle om byen til dem, der ikke ved noget om den by her. Det er ligesom det, der er mit udgangspunkt. Fordi jeg selv er der, da jeg startede med at interessere mig for byen. Vi skal en tur, altså anledningen er jo den, at dronningen besøgte Rutlisset tirsdag den 14. juli om morgenen. Hun var der i 2 timer, lidt mere end 2 timer. Det var toget den morgen. Togen forsvandt, da hun forsvandt. Hvorfor det var sådan, det ved jeg ikke. Men vi skal på en rundtur i byen, før jeg viser en del billeder fra dronningens besøg. Men vi skal først se, jeg tager simpelthen med på en rundtur i byen. Og vi skal på en lang rundtur. Vi skal gå flere kilometer. Men I kan sidde trygt og roligt her og vide, at det behøver I ikke. Jeg tager turen for jer. Det er en historie, der fortæller, det er en død by, den har været nedlagt i 43 år, og det bærer byen præg af. Det er også en spillevende by, og det vil billederne bære præg af. Den har, det er om sommeren. Det er om sommeren, og de fleste sommerbilleder, jeg viser her. Så den er levende, og den er død. Den har en spændende og en dramatisk historie. Der er meget glæde, der er også meget sorg. Den har alle de ting i sig. Og det vil jeg prøve at fortælle så godt som jeg kan. Byen, der ikke vil dø, det er så titlen på den bog, som jeg skrev, og som kom for i 2013. 1,5 år siden kom den. For jer, der ikke ved det, så ligger Rutlisset over på Diskoøen. Den ligger heroppe på den lidt nordlige del her. Så har vi ligesom placeret sig ved nogenlunde, hvor vi er henne. Og så min historie, fordi jeg har ikke vidst så meget om Grønland, før Tove, min kone, blev sygeplejerske på Ilulissat sygehus, som er den nærmeste storby i forhold til Rutlisset. Hun var deroppe et halvt år, og jeg gik rundt og fik tiden til at gå med lidt. Men kom i snak med flere folk fra Rutlisset. Og blandt andet den bydel her i Ilulissat, som man kalder for Lille Rutlisset, hvor mange af folkene fra kulminebyen blev flyttet til. Jeg gik og undrede mig over, og det må jeg med skam meddele, at jeg ikke havde hørt om den kulmineby, på trods af, at det havde været Grønlands 3. største by. Og jeg har altid været interesseret i historie og har fulgt med i folkeskolen og i gymnasiet. Jeg har faktisk ikke hørt om den. Jeg har så siden fundet ud af, at det er jeg ikke alene om. Den er ligesom ikke rigtig været, den er været udraderet af landkortet. Men jeg snakkede med de folk, og så var der en, som blev min gode venner, Ove Blytmann, som sejlede, og han fortalte sig, at han kom over fra Rutlisset. Og så snakkede jeg, der vil jeg gerne over se, så siger han, hvis du kommer næste sommer, så sejler vi over til Rutlisset. Og det var så i 2010. Og fra der var jeg egentlig leveret, for jeg tænkte, det var en meget mærkelig historie, synes jeg. Så jeg tænkte, den ville jeg lige finde ud af, fordi folk vidste ikke, hvorfor den var lukket, det undrede mig meget, at man ikke vidste det. Så jeg tænkte, det kan vi hurtigt finde ud af, og det kunne jeg så ikke. Det var faktisk meget besværligt. Der laver de så en ny tolkning af byens historie som en teaterkoncert, og ny fortolker musikken af Vejgat-musikken. Og så var der premiere i det lille forsamlingshus i Rutlisset. Og der var klart, der var fyldt op til flere forestillinger. Siden har den forestilling gået Grønland rundt på vestkysten. Og man siger, at det var 4. eller 5. grønlænder, der har set forestillingen. Fordi byens historie bevæger grønlænderne meget. Og det har undret mig meget, fordi danskerne ved stort set ikke noget om byen. Men alle i Grønland ved godt, hvad Rutlisset er og hvad der skete. Det her, det er så en af deres indspilninger fra, det er vel fra 60'erne, altså af Vejgat-orkestret. Og man siger, at der var på sit højeste, der havde man 6 orkestre i byen her, der spillede rundt omkring på spillestederne i forsamlingshuset og Ivans Kaffebar, og hvor det ellers var henne. Så der blev danset meget, og der blev spillet meget musik, og orkestrene, de var efterspurgt over hele Grønland. Det sker så det, at i 68
der bestemmer man sig for, at byen skal lukke, og det skal ske i 72, der skal de sidste være væk. Men det var svært for folk at finde ud af, hvor de skulle flytte hen. Halvdelen af byens befolkning, de flytter frivilligt i årene fra 69 til 72. Halvdelen af byens befolkning er tilbage i sommeren 72, og det er så også dem, der siger, det var ikke en frivillig flytning, for vi vidste ikke, hvor vi skulle flytte hen, og hvad der skulle ske os. Det er der ordet tvangsflytning opstår hos dem, at det var den oplevelse, som de havde. Fraflytningen, folkeflytningen, evakueringen, deportationen, tvangsflytningen, i Danmark der bruger man folkeflytning. Det foregik jo på den måde, fordi man ikke havde nogen havn, at så blev folk jo samlet nede ved stranden, og så kom de med Levis pram her ud til skibet. Her har vi så ejendelene, der står nede på stranden med det, som man nu skulle have med på sin tur væk fra byen. Og her har vi så, og det var så nogle, har vi Levis bulldozer her, som skubber prammen ud, og så ud til skibet, og så vinker folk farvel, og så står man inde og vinker farvel, og så bliver deres tur næste gang. Torben Lodberg, som var journalist og fotograf, han var med i Route des Sept på den sidste afskibning fra byen, hvor han tog de billeder her, hvor han fangede det billede på skibet af en bedstemor og hendes barnebarn. Og jeg synes selv, det billede det er meget stærkt, den uvisse fremtid, som de går i møde. Det var Danmarks historiens største folkeflytning, og det er ikke noget, jeg har fundet på. Det var simpelthen noget, der fremgik, at man kunne læse ud af dokumenterne, at der har ikke været en flytning, der har været større, altså officiel flytning, der har været større hverken før eller siden. Jeg vil gerne slutte med det billede her, af de her unge drenge, som sidder i strandkanten på en intimistisk landgangsbro, og den var taget i 2012. Men det siger lidt om den næste generation. Det her, det er så børnebørnene, måske oldebørnene, fra Route des Sept. Men vigtigheden er, at man taler, at man ikke tiger om det, der har gjort ondt, det, der har været traumer. At børn og børnebørn får svar på, når de spørger, hvad var der med den by, hvor mine generationer har været omgivet med tavshed. Derfor er det stærkt, at det kommer offentlighed omkring byen, at vi ved, at Route des Sept har eksisteret, og den har været en væsentlig del af den danske-grønlandske forhold. Ja, men er der andre, der har noget at tilføje? Jeg kan høre, at der er flere, der har haft en tilknytning, hvor måske forældrene har været i Route des Sept, eller... Ja, nu er det dig. Ja. Jeg vil gerne have lov til at synge en sang, som Route des Septerne sang, da de forlod landet og så ud til skibet. Når du ngider sig med sig, nu når søren at du rusker. Amma iditi, agana sokada sinawus. Nuna supavanani asasaran inufisaran eqaniya bagi unumimani sahlunungu luit bisat lugar. Der er mange følelser. Der er mange følelser involveret omkring det her. Og der er det min opgave også som foredragsholder, hvad skal man sige, ikke at forfalde for meget til følelser, men egentlig fortælle sådan, som det var, ud fra billederne. Så kan folk selv lægge fra eller lægge til. Ikke? Så det er sådan en balance. Fordi jeg oplevede, at der har været nogle stærke følelser omkring det. Og det vil det være, fordi der er meget sorg forbundet med det. Men det er også meget glæde, så jeg prøver at finde en balance der, når jeg holder foredrag der. Ja. Men det er også fantastisk at sidde med en forsamling, som er så involveret. De er så involveret i det her. Og skulle lige huske det hus der, ikke? Eller, ja, så på den måde så giver det også en dynamik, faktisk. Hvornår skal du derop igen? Ej, vi har lige været her i sommer, så altså, der er ikke nogen konkrete planer. Fordi det kræver en del forberedelse at komme til Route des Sept. Altså med at få det arrangeret og så videre. Så jeg ved det ikke, men omvendt har det også sådan, når jeg skal holde foredrag om Route des Sept, så er jeg nødt til at skære op en gang imellem, for lige at blive opdateret på, hvad der skete siden sidst. Fordi der sker noget hele tiden om den by. Og det er noget med den offentlighed, der kom omkring byen, at
så kommer der Google Street View, og så kommer der et skilt, der er sat op, hvor man kan se, hvad gadenavnene hedder, og husene bliver renoveret, så på den måde man skal holde øje med det.